Hej Hjerteface. Hej Maria, og velkommen tilbage til Enige om at være uenige. Ikke afsnit 5, men et bonusafsnit. Bonusafsnit 2. Vores bonusafsnit 2. Ja. Som vi har lavet til en lille brevkasse i dag. Så må vi se, om det er noget, vi gør fremadrettet. Det tænker jeg. Måske, at vi får jo flere og flere spørgsmål, vi gerne vil stille. Så... Muligvis bliver det en fast ting. Ja. Det ved vi ikke endnu. Det kommer an på, hvordan det kommer til at gå. Ja. Men vi satser. Så ja. Vi har fået nogle spørgsmål. Ja. Som jeg tænker, vi skal lidt i gang med. Nå, by the way, så lad mig lige spørge dig. Det er mit spørgsmål. Det er første spørgsmål. Hvordan har du det efter at have set dig selv i fjernsyn? Jeg synes, det har været sjovt at se mig selv i fjernsyn, men jeg synes også, at det har været sådan lidt mærkeligt. Nu er der kommet 4 afsnit ud. Synes du, det er rart, at de to næste afsnit er kommet ud, hvor du ligesom, hvor man kan se, at du ikke er sådan kold nar? Ja, det synes jeg er rigtig rart. Man kan sige, jeg var selv lige efter de 2 første afsnit, hvor jeg kom ud, der var sådan, okay, shit, jeg bliver slagtet. Høvlet. Fordi jeg kunne godt selv se, da vi så det i fjernsynet, at jeg ser bare så kold og kynisk ud. Og det er jo i virkeligheden ikke. Du er blevet som et lam. Ja. Blevet som en bamse. Blevet som et lam. Okay. Men så efter at de næste 2 så er kommet ud, så kan man se, at jeg er kærlig over for dig, og at jeg virkelig... Godt kan lide mig. Godt kan lide dig. Flækker. Og det synes jeg er godt. Så ja. Jeg er begyndt at slappe lidt mere af nu. Ja. Ja. Fint. Ja. Godt. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Jeg synes også, det har været hårdt lige at... Altså, se det igen. Og igen, ja, de 2 første afsnit, der virker du lidt som en klovn. Men man har heller ikke noget baggrundsviden med. Mm-hmm. Ikke fordi jeg siger, at nu er det der med utroskab, og at det så gør, at det er okay, det du gør, det er ikke det, jeg siger. Men det giver lidt mere mening, at du er det jo ikke bare ud af det blå. Det kommer jo af noget. Ja. Så. På den måde synes jeg, at det har været meget godt, at de næste 2 afsnit er kommet ud. 3 mm-hmm. og 4. Så man får lidt mere baggrundsviden. Ja. Og man måske kan koble tingene lidt mere sammen. Mm. Og selvfølgelig stadig, jo, der er et problem. Det anerkender vi. Mm. Så. Ja. Jamen, fedt. Lad os komme i gang med nogle questions. Yes. Okay, lad os starte med den her. Hvad kan I bedst lide ved hinanden hver især? Bedst. Jeg kan allerbedst lide din humor. Okay. Du er røv sjov. Fedt. Og man kan sige, det vigtigste, som jeg synes i et forhold, det er, at man også ligesom kan få hinanden til at grine. Og ligesom altid... bare det der med at få den anden til at grine, det synes jeg er rigtig vigtigt. Altså, ja. Der er også mange andre ting, jeg godt kan lide, men det bedste, det synes jeg er helt sikkert, at den måde, din humor ligesom virker på. Fedt. Ja, hvad med dig? Altså, klart også din humor. Du må ikke sige det samme som mig. Ej, okay, bare... men helt sikkert også den stabilitet, du har i dig som menneske, som smitter af på mig, eller som du overfører til mig, og nogle gange tvinger mig til at have. Mm. Det synes jeg er en fed egenskab at have, at være meget sådan, struktureret på nogle områder, og stabil og stålsat. Altså, du ved, du skal i skole. Ja, der er ikke noget, selvom du måske også synes, det var hyggeligt, at jeg ville blive hjemme og hygge med dig, fordi du havde fri. Nej, nej, der er ikke noget, der hedder det der. Du skal i skole, og det er også det bedste for mig. Så du ved, du ser ud over dine egne behov, fordi jo, det ville også være hyggeligt, at jeg lå hjemme med dig, og vi kunne sove sammen, og vi kunne hygge os hele dagen. Men du ved, nej, bum, du skal i skole. Ja. Så den måde, du er stålsat, struktureret og stabil på, er du stiv, går hjem. Maria, går hjem, du er fuld. Nej, stop. Det kan jeg godt lide. Ja. Fedt. Okay. Hvorfor kan Hjerteface ikke lide, når Maria har kort hår? Ja, hvorfor kan du ikke lide, at jeg har kort hår? Jamen, det er jo det, der er sådan lidt... Jeg kan jo, igen, så kommer man jo til at dømme, når jeg bare sidder og siger, åh, jeg er så knust over, at hun har klippet sit hår. Så det er jo ikke fordi, at jeg ikke kan lide dig med kort hår. Jeg kan bare virkelig godt lide langt hår. Ja, men det kan jeg jo ikke. Nej. Altså på mig selv. Jeg kan godt lide langt, jeg elsker langt hår på dig. Ja. Og jeg synes også, det bliver underligt, hvis du gik hen og klippede dit hår. Men mig og langt hår, det passer bare ikke sammen mere. Nej, det var også fair nok.
Og i al den tid, jeg har prøvet ligesom at lade mit hår vokse, der har jeg virkelig prøvet at se det positive ved det. Men jeg har ikke haft, jeg har følt mig usoigneret, jeg har følt mig klam at kigge på, jeg har følt, lige meget hvad for noget tøj, jeg havde taget på, så har jeg ikke, følt jeg ikke, at det, at jeg så pæn ud. Så jeg synes bare, at jeg har gået lignet sådan en bums. I så lang tid. Og det gad jeg ikke rigtig at være i mere. Jeg synes, at det var sådan, nu var det blevet, jeg synes heller ikke, der var noget, jeg kunne gøre ved mit hår, som gjorde, at det var pænt. Fordi at jeg lignede sådan en trold, fordi det stak ud til siderne og sådan noget. Ja, det synes jeg jo ikke. Altså jeg forstår godt, processen i at få langt hår er lort, når man har haft kort hår. Men jeg synes, at det har været pænt, så har du sat det op, og så har du lagt det tilbage og sådan noget. Men det er lidt ligesom, at, ligesom det her med, at du godt kan have, når jeg siger til dig, at jeg synes, du er smuk, og du går hen og kigger dig i spejlet, og så passer det ikke overens med det, du ser i spejlet. Det er præcis sådan, jeg har haft det i, det, altså i den tid, jeg har. Men nogle gange har du jo godt kunne lide dit hår, så jeg forstår det ikke helt. Ja, men det var sådan, det har været op og ned. Ja. Og så synes jeg bare, at det er besværligt, det der med langt hår, og vaske det, og fyndtørre det, og glatte det, og sætte det, og så prøver jeg sådan noget krøllecreme i den ene dag, og så skal jeg vaske det igen den anden dag, fordi ellers ser det fedtet ud, og fedtet og langt hår, det fungerer velkommen ikke for mig. Velkommen til mit liv, skat. Jamen, jeg kan ikke se på dit hår, at det er fedtet, når det er fedtet. Det er sjældent, at jeg kan se det. Lad mig kalde mig bror, jeg er ikke din bror, din idiot. Så, men du ved, og det kan jeg bare ikke. Jeg kan meget bedre lide det her med, at jeg bare kan stikke hovedet under vasken, og så er det vasket. Ja, okay. Fint nok. Ja. Men altså, det er fair nok. Jeg kan også godt, også det jeg sagde, jeg kan også godt lide dit korte hår. Jeg foretrækker bare langt hår. Ja, men det. Men jeg synes, du er pæn med kort hår. Nu har jeg prøvet. Ja. Og du har godt klaret. Jeg kunne ikke holde det ud. Du har godt forsøgt. Det var 8 måneder. Det er også godt klaret. Ja. Virkelig godt klaret. Du har prøvet over flere omgange, faktisk. Ja, ja, også sidste år, der prøvede jeg også. Indtil vi skulle til London, så røg det. Ja. Nå, godt klaret. Tak. Men ja, det er ikke fordi, jeg ikke kan lide det, jeg foretrækker bare det langt. Ja. Men jeg synes du også, at du er pæn med kort hår. Tak. Selv tak. Hvis I havde en superheltekraft, hvilken skulle det så være, og hvorfor? Ja, jeg er lidt tvivl, for jeg har altid tænkt over det. Ja, jeg ved det bare. Men enten vil jeg gerne kunne flyve, eller så vil jeg være rigtig stærk. Altså den stærkeste. Okay. Hvorfor? Fordi hvis jeg kunne flyve, så ville jeg få sådan en frihed, hvor jeg bare kunne flyve hvor end jeg ville. Og stærk, det var egentlig bare for at, så kunne man hjælpe rigtig mange mennesker, du der så fast, eller sådan. Ja. Hvad ved du? Så folk var bange for mig. Ja, okay. Læs tanker vil jeg ikke. Okay, hvad vil du? Vent. Vær usynlig. Det er som at være flue på væggen, jo. Det er altid gerne vil. Det kan jeg godt forstå. Det er også sejt. Men jeg kan også godt være usynlig, selvom jeg flyver. Jeg kunne være i luften. Men ja, men du vil være inde i et rum midt i under et eller andet spændende møde. Nej, eller jeg kan ligge mig på taget. Ja, ja. Det er ikke det samme. Nej, du har ret. Ja. Du har ret. Usynlig er meget fedt. Det er men det. Bare fordi jeg gerne vil være flue på væggen. Det er egentlig bare derfor. Der er mange ting, hvor jeg bare godt ville have været der. Ja, men det er jo ikke. Jamen, se, hvis du gjorde det, ikke? Så ville du ødelægge dit hoved. Det ville være alt for mange informationer, du havde fået ind, som du så skulle sidde og analysere bagefter. Og blive helt kukuk. Mit hoved kan ikke mere, skat. Det er rigtigt. Det er rigtigt nok. Ja. Men ja, men jeg kan godt forstå det. Favoritting ved hinanden og jeres ex. Men vi har jo lige sagt favoritting. Favorittingene har vi sagt. Okay, jeres ex ved hinanden. Jeg har ikke nogen ex. Fuck, jeg har tænkt og tænkt og tænkt og tænkt. Jeg ved ikke, om det med kniven er et ikke. Det er det vel. Det er bare sådan en irritation. Ja, det er rigtigt nok. Ikke det mere sådan, man vil med sådan, du ved, bliver for helt flov. Ja, men så fyr den af. Har du virkelig ikke nogen ex ved mig? Nej, jeg synes, du er perfekt. Altså, jeg gider jeg da ikke sige mine? Jo, kom med dem. Jeg ved jo godt, du har. Når du smasker. Okay. Fuck. Det generer mig ikke. Men når du spiser. Ej, hvor du. Det kunne have tyggegummi. Nej, også når du spiser mad. Og så når du. Okay. Når du skal se en video, og der er undertekster på, og dine læber gør sådan her. Du er nødt til at forklare, at mine læber følger med. Ja, dine læber følger med, når du skal læse undertekster. Ej, jeg bliver også sådan helt.
okay, det var så bare det. Ja, jeg har ikke nogen eks. Og jeg synes, jeg har prøvet at tænke længe over, hvad min eks er, men jeg har ikke sådan nogen eks ved dig. Jeg har bare sådan, du gør bare ting, der irriterer mig. Du er irriterende. Fair nok. For eksempel ikke at sætte toiletrulle på, når den er færdig. Du skifter ikke en toiletrulle, hvis den er færdig. Nogle gange. Ja. Den sidste mand, der går på toilettet, og hvis toiletrullen er færdig, så sætter man en ny på. Det er reglen, og den overholder du slet ikke. Og så sætter du den også på den forkerte vej. Maria. Nana. Der er ikke noget forkert eller rigtig vej. Den skal sidde herhjemme, der sidder den en vej. Og det er bagom. Jeg sætter den bare tilfældigt på. Jeg er ligeglad, hvad vejen vender. Du sætter den bagom. Det ved jeg ikke engang, hvad det betyder. Hvem er ældst? Det er du. Fuck, du lyver. Det var med band. Hvornår er du født? 95. Hvorfor lyver du? Ej, okay, jeg er 30. Jeg er fra 93. Så du er ældst? Ja. Og du er fra 92, og du er 31. Prøv med 95, ven. Bror. Okay, undskyld. Ja, jeg er 30, jeg er ældst, og du er 28, og du er yngst. Hvad er jeres skincare routines? Ja, jeg har ikke nogen. Jeg har ingen skincare, det har du set. Mm. Mit ansigt bliver kun vasket, når jeg går i bad en gang om dagen. Ja. Ellers så vasker jeg ikke mit ansigt. Så en gang om dagen? En gang, faktisk. Når jeg går i bad? Ja. Det er enten en gang om dagen, eller hver anden dag. Ah. Det er det da. Hvorfor lyver du? Hvorfor lyver du for alle vores kæresterer lige nu, når der nogle gange går 5 dage, hvor du ikke går i bad? Nej, det sker ikke. Maria? Nana. Nogle gange så siger du, ej, skal jeg også i bad, for jeg har ikke været i bad de sidste 4 dage, og så er jeg sådan, fuck, hvor er du klam. Jo, men generelt set, så er jeg i bad en gang om jeg dagen. Jeg siger bare, det skal... ja, men lad være med at overdrive. Det er ikke at overdrive. Jeg går i bad en gang om dagen, som er det normale. Og hvis der er gået 4 dage, hvor jeg ikke har været i bad, så er det fordi, jeg virkelig har haft travlt med et eller andet lort. Okay. Fedt udbatter. Det kan du selv have. Hvad var spørgsmålet egentlig? Jeg skal ikke huske. Skincare routine. Nå, ja. Hvad er din skincare? Jeg har ikke nogen skincare. Jeg har ikke som sådan nogen skincare, udover at jeg bruger creme morgen og aften. Inden jeg lægger makeup. Hvad for en creme? En mega billig en fra Nivea. En dagcreme og en aftencreme. Og det gør jeg om morgenen, inden jeg lægger makeup. Og så gør jeg det, når jeg har været i bad, eller når jeg har fjernet makeup, og så inden jeg skal i seng. Du fjerner næsten aldrig makeup, inden du skal i seng. Jo, med renseservietter. Så vi udstiller hinanden her. Nej, er det fordi jeg sagde, at du ikke gik i bad? Ja, jeg så skulle også have noget på dig, så. Det er okay, så kom. Du glemmer mig. Så jeg bruger bare creme. Ja. Så, det var vores skincare. Ja. Vil I have børn? Hvis ja, hvem skal være gravid? Ja. Hvis det var nemt at få børn som to piger, så tror jeg, at vi allerede ville have haft et barn. Men fordi der er rigtig mange tanker og overvejelser, der skal gå igennem. Jeg har aldrig sådan tænkt, at jeg skulle være gravid, og du har heller ikke lyst til at være gravid. Så der kan man sige, at den er lidt lagt på hylden. Kommer det til at passe? Passer ind? Heller ikke ind nu. Nej, der er så mange ting, vi skal nå. Men der står bare, okay. Skal vi have børn? Det ved vi ikke. Hvis det kommer til at passe ind i vores liv. Og hvis det ikke kommer til at passe ind, så er vi lige så lykkelige, og så får vi stadig et dejligt liv. Så ja. Hvis vi får børn, hvem af os skal så være gravid? Det er jo nok højst sandsynligt mig. Ja. Fordi du gider ikke. Nej. Ja. Så du må tage ind forholdet, hvis det er. Må vi se på. Ja. Hvorfor gik I fra jeres ekskærester? Det er et underligt spørgsmål. Men synes okay. Du? Ja, men det er fint nok. Men jeg tror bare, det er sådan... Altså, hvad var... Nå, grunden? Jamen, jeg gik fra min ekskæreste, fordi at jeg ikke følte, at jeg kunne være der mere. Jeg følte mig kvalt. Og... Satte hun mange grænser for dig? Ja, det gjorde hun. Og
Det var jo egentlig ikke fordi, at... Hvad kan man sige? Jo, altså ja, jeg gik fra hende, fordi at jeg fik modet til at gøre det. Efter lang tid. Og så tænkte jeg, nu er det nu. Når du har haft lyst i lang tid? Jeg har tænkt over det i lang tid, ja. Men jeg har ikke sådan aldrig kunne tage skridtet. Så hvad var grunden til, at du gik? Jamen, det var jo fordi, at jeg følte mig kvalt, og jeg kunne ikke være der mere. Du havde ikke følt sig for hende mere? Nej. Det var fandme grund. Ja. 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 Det er jo fandme grund. Og du ved, jeg kunne ikke byde hende noget mere. Ja. Af det, hun forventede. Så. Og jeg var meget alene. Okay. Ja. Alene? Ja, jeg havde kun mig selv næsten. Nå, på den måde, okay. Ja. Ja, det giver meget god mening. Ja. Og jeg tror også, at på det tidspunkt, der havde lige mistet mit job også, og var på dagpenge og var i gang med, og så startede jeg så på forskolen til politiet, og jeg havde slået min ryg, så du ved, alt var bare dårligt ja. For mig. Og så kunne jeg bare ikke mere. Det passede ikke ind at have en kæreste heller. Nej, fordi jeg fik ikke noget ud af det. Ja. Jeg vil ikke trash talk hende. Men nej, nej, overhovedet ikke. Det skal du heller ikke. Det var bare mig, der ikke kunne være i det mere. Ja, nok. Ja. Hvad med dig? Det er lidt det samme. Ja. Sådan et, altså, vores forhold havde aldrig rigtig været godt. Mm. Altså jo, der var en kort periode i starten. Mm. Det er altid i starten. Og så mange år, hvor det har været rigtig dårligt, og vi var on off, on off, on off. Og til sidst, så var man sådan, det, jeg føler bare ikke det samme mere. Nej. Altså, der må være noget andet, som passer bedre til mig. Ja. Og noget andet, der måske passer bedre til hende også. Mm. Som ikke er hinanden. Ja. Hvad er den bedste oplevelse, I har haft sammen? Vi har haft mange gode oplevelser sammen. Men vores rejser? Ja. Eller rejse til Kringland, synes jeg, var en rigtig den god var rigtig oplevelse. God. Og vores første date? Ja. Synes jeg også var... Ej, jeg synes også klart, de ligger... Helt i toppen. Specielt rejsen, fordi det var første rejse. Sådan en ferierejse. Selvfølgelig har vi været nogle små andre steder. Men det var sådan, vi var rigtig væk. Ja, vi fik meget ud af det også, ikke? Altså, det var første gang, vi rejste sammen, og vi skulle lære hinanden at kende. Og, eller, vi skulle finde ud af, hvordan er det at rejse. Altså, det er noget andet, når man rejser sammen. Ja. Hvis man kan finde ud af at rejse sammen, ja. Så er det jo bare fedt. Vi tog lige en pause. Ja. Har I tænkt på at få kæledyr? Altså, vi har jo haft katte, og jeg synes ikke, vi er gamle nok til det. Jo, den anden var vi. Men første gang, vi valgte at få katte, der var det på... Det var dumt af os. Der var vi ikke ansvarlige nok. Nej, der boede vi heller ikke sammen. Nej, og det var super dumt. Ja. Det var synd, men vi fik så også to katte, der var alt for tidligt givet ud. Hun havde jo løjet om, hvor gamle de var. Så den ene var jo mega syg. Mm. Hundkatten der. Hun var jo syg. Så der var vi, vi havde ikke undersøgt godt nok, hvor de her katte kom fra og alt sådan noget. Og vi var ikke klar til at få en kat, så det var synd. Den anden kat, vi fik, Hugo. Han var jeg så glad for, men jeg savner ham. Men da vi skulle flytte, så han var udkat, halv indkat, halv udkat. Og vi kunne ikke have halv indkat, udkat her, hvor vi skulle flytte hen, og vi skulle jo flytte. Så der var ikke så meget at gøre. Han er kommet fandme et godt sted hen. Mm. Han har det, altså, udelivet for ham er bedre, der hvor han bor nu, som er et hus, frem for lejlighed, ja. Hvor vi skulle lukke ham ind og ud. Og man kan sige, vi har også haft vores udfordringer, for vi har to forskellige måder at håndtere kæledyr på. Fordi ja. Det har vi. Fordi jeg er sådan mere i forhold til katte. Jeg har haft sådan okay mange katte. Og katte passer sig selv. Det er en ting. Selvfølgelig skal de have mad hver dag, og de skal have rent vand hver dag. Men de kan godt være alene. Ja, ja. Men vi var jo rimelig meget uenige i forhold til opdragelsen af en kat, hvor at bare han miaver, så er der noget galt i din verden. Ja, ja. Og det er der ikke. Bare fordi han miaver, betyder ikke, at der er noget galt. Eller han vil have noget, og det kan godt være, at han er irriterende, eller de sådan
et eller andet, men... Hvis han står med miaver hele natten, så er det fordi, der er, ikke at der er nødvendigvis noget galt, men så er han enten sulten, er tørstig, vil ud, eller der er et eller andet. Ja, opmærksomhed kan det også godt bare være. Ja, ja, men... Men de stopper jo også på et tidspunkt med miaver. Ja, når vi lukkede ham ud, så han ville jo bare gerne ud. Men ja, vi var meget uenige. Ja. Men der fandt vi jo så også ud af, det vidste vi jo så heller ikke før, for vi har ikke haft udekat samtidig med at bo i lejlighed sammen. Så der fandt vi jo så ud af, at, at det fungerede ikke så godt. Også fordi vi måtte ikke have kat der, hvor vi boede. Så. Ja. Men vi kan godt lide, at vi skal have det skal et vi, dyr mere på et tidspunkt, men ikke lige nu. Nej, vi skal både have hund og kat, men først når vi bor i vores eget, og vi bor i hus. Ja. Okay, hvis vi skulle spise en ting resten af livet, hvad skulle det så være? Pasta. Jeg havde også overvejet det, men så tænkte jeg, så vil jeg hellere have sushi. Altså, der er Jamals, lidt forskelligt. Jamals flødepasta med kylling. Hver dag resten af livet? Ja. Fuck, du vil få ondt i maven. Ja. Jeg vil spise sushi. Men det er jo ikke, hun siger, det er jo ikke en ret, de spørger om. Det er én ting. Det vil sige sushi. Okay, hvad i sushien? For det skal jo være én ting, så det skal være tangen eller risene? Nej, det er en helt sushi jo. Mm. Okay. Ja. Jeg tror ikke, det er så sundt at spise fisk hver dag. Så mange gange om dagen. Nå. Jeg tror, jeg vil vælge Jamals flødepasta. Ej, hvor du grim. Det kan du selv være. Du gjorde det. Okay. Hvorfor valgte I at deltage i dem vores forhold, og ikke en terapeut? Ja, jeg synes bestemt ikke, at vores forhold det er der, hvor vi skal have fat i en parterapeut. Det synes jeg heller ikke. Hvis vi ikke havde været med i Døm vores forhold, så havde vi stadig været sammen. Så det havde taget os længere tid at lære at håndtere vores problem, men vi havde stadig løst det. Det er også, det tror det er jeg overbevist om. Men vi deltog jo, fordi vi synes det ville være sjovt, og vi selv var rigtig gode til at dømme andre menneskers forhold. Ja. Og det var jo lidt derfor, at vi var sådan, nej, det kunne da være meget grineren. Og så se, hvordan vi bliver kigget på. Mm. Fordi at vi kan jo ikke finde ud af at tage imod vores egen råd, selvom vi har rigtig meget selvindsigt, og vi godt ved, at du ved, hvor dine problemer ligger, jeg ved, hvor mine problemer ligger. Men så man kan sige, at vi har jo gjort det, fordi at vi tænkte, at vi kunne få noget ud af det i sidste ende. Ja. Okay. Får I tit øjne ude i byen, fordi I er to piger, eller accepterer folk det? Jeg har aldrig set nogen hentyde, kigge skævt, kigge ondt på os ude i byen. Nej. Altså i byen, så mener man bare i offentligheden. Ja. Aldrig. Nej, det har jeg heller ikke. Jeg har aldrig fået nogen grimme kommentarer. Ikke til ansigtet. Nej. Nej. Der er ikke nogen, der tør at komme hen til en og sige, ej, jeg synes faktisk, du er rigtig nederen. Mm. Det er der jo ikke nogen, der tør at gøre. Jeg får komplimenter, eller folk kommer og siger, at de er fan, eller vil have taget et billede, eller... Eller bare siger, at man er sød og flink, eller... Ja, og de elsker os. Vi får altid kærlighed, synes jeg, på vejen. Jeg synes, det kunne være interessant at se nogle af dem, der skriver, jeg kunne pande dig ind, sige direkte til mit ansigt, jeg kunne pande dig ind. Kom an. Fordi du kan da være sikker på, at jeg vil sige, please gør det. Ja. Ja. Det oplever man jo ikke, desværre. Nå. Hvordan er forholdet til hinandens familie? Mm. Godt. Ja. Jeg har et godt forhold til din familie, og du har et godt forhold til min familie. Ja. Jeg kan godt tale med din mor, hvis jeg har lyst til at tale med din mor, uden du ved det. Sammen med din søster. Ja, jeg er også tit, eller ikke tit, men jeg er da også nogle gange hjemme hos nogle af dine familiemedlemmer, uden du er der. Ja. Og omvendt. Så man kan sige, der er ikke... Der er ikke noget der. Nej. Vi kommer og går hos hinandens familie, som det passer os. Ja. Ja. Hvad er de største udfordringer i forhold til kultur og religion? Religion er der ikke noget. Nej. Men kultur, udfordringer. Det er den her forståelse for ting, ikke? Jo, jeg synes, at vi har stor kulturforståelse, men det clasher jo også nogle gange. Jeg kan komme med det der eksempel, jeg altid bruger, med at jeg er dansker. Ikke? Jeg er opvokset sådan en rigtig dansk kultur, hvor man kommer ikke bare hjem til folk uanmeldt. Mm. Man aftaler, og så kigger man lige i skemaet og i kalenderen, og jeg kan i 2026, hvad med dig? Ja, det kan jeg også. Okay, vi ses der, ikke?
Og det, sådan er det bare slet ikke hos mig. Og hos dig, der er det bare, man kommer bare ind ad døren. Man vader bare ind, hvis man vader bare ind. Dørene er, jeg har jo altid sagt til dig, da vi flyttede herind, var jeg sådan, du skal vide, at dørene er altid åbne. Mm. For min familie, og det gælder både min mor og min fætter, og hvem end det nu er. Mm. Hvis de kommer og siger, eller hvis de kommer og ringer på og banker på, så skal dørene være åbne. Ja. Og det har du, det kan godt, altså du bliver rigtig god. Jamen, men det er, fordi du havde lidt svært ved det i starten. Ja, ja, selvfølgelig. Og det handler ikke om, at jeg ikke synes, det er sådan, det skal være. Fordi jeg kan godt lide, at tingene skal være sådan. Det handler bare om, at jeg er opvokset med noget andet. Ja. Men jeg er åben for, at det skal være sådan, for jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er mega nice. Ja. Men nogle gange går det mig, altså så clasher det jo, fordi at så er jeg sådan, fordi jeg er opvokset med den der, det kan vi ikke nå, og det har jeg ikke tid til, og jeg er stresset, og ej, det kan vi ikke, og de skulle lige have ringet først, og vi laver lige en aftale. Fordi jeg er opvokset med det, så kan jeg godt blive stresset, hvis du siger, Jamal kommer om 5 minutter. Ja. Så er jeg sådan, det kan jeg jo ikke, fordi at, ej, og, altså du ved, jeg bliver helt, det lukker helt ned, og det er fordi, det er det, jeg er opvokset med, at det er sådan, det er. Men jeg kan godt lide det. Ja. Så, ja, altså der er ikke noget, men der er jo bare, altså der er jo, ja, er jeg jo helt forskellig og helt anderledes end dig, fordi jeg tænker ikke over det. Det eneste, jeg altid siger, det er, at vores hus skal være rent, fordi i tilfælde af, der kommer gæster, så står huset snor lige, ikke? Jo. Og altså, det er jo fint nok, vi får det jo til at lykkes, kan man sige. Og jeg respekterer også de dage, du ikke lige helt har lyst til det. Ja, ja, der har jo ikke været nogen gange, hvor jeg har sagt nej. Nej, det gør du ikke. Jeg siger jo ikke nej. Nej. Det gør jeg ikke. Men det kan ødelægge dit humør. Det kan ødelægge mit humør, men så altså indfinder jeg mig med det alligevel. Ja. Så. Men det er, men altså, det er jo sådan en stor kulturting, ikke? Ja, men jeg tror også, er det ikke lidt vores største udfordring? Eller jo, ellers synes jeg ikke, der er noget. Nej, vel? Så er det jo bare nogle små ting, hvor vi kan mærke, der er en kulturforskel. Mm. Men det tænker jeg, vi laver et afsnit omkring for sig selv på et tidspunkt. Ja. Så er det sådan lidt lidt op af den her, hvordan håndterer I forskellen i jeres kultur? Altså, det er vel bare, vi snakker om dem. Ja. Vi snakker om, prøv at høre her. Jeg bliver ikke sur, for lad os sige til den her med uanmeldt besøg, siger jeg til dig. Det er ikke fordi, jeg ikke kan lide Jamal, eller det er ikke fordi, jeg ikke kan lide din mor, og det er ikke fordi, de ikke må komme her, for det må de rigtig gerne. Men det, der sker inde i mig, det er sådan her, sådan her, sådan her, fordi jeg er opvokset sådan her, og sådan her, og sådan her. Ja. Og så snakker vi jo om det. Ja. Og så imødekommer du, okay, jeg skal nok, hvis jeg ved, de kommer i morgen, så skal jeg nok prøve at informere dig så tidligt som muligt om det. Men det sker nogle gange, at de kommer uanmeldt, for eksempel. Ja. Så snakker vi om det, og så. Ja, altså man kan sige, at jeg ser det jo lidt på en anden måde, fordi jeg sådan, hvis der er nogen, der ringer og siger, jamen jeg kommer lige om, jeg er på vej, jeg er der om en halv time eller andet, så siger jeg det til dig, at der kommer nogen om en halv time, og så vil du være sådan, åh. Så når jeg bare har sagt ok, og du så har en anden holdning til, det overgår du måske ikke lige i dag, så er det, selvfølgelig, altså står man sådan lidt i et dilemma, fordi hvis jeg så skal ringe tilbage og sige, du kan ikke komme alligevel, så føler jeg, at jeg har brudt den der, jeg ved ikke, om man kan kalde det tillid, gæstfriheden, den har jeg brudt, fordi at, jeg altid siger, at min dør er åbne, og så mener jeg også, at min dør skal være åbne. Så hvis jeg ringer tilbage og siger, at du kan ikke komme lige nu, fordi at Nana har ikke lige lyst til det, eller hvis det passer bare ikke, med en eller dårlig eller undskyldning, whatever, for jeg har lige sagt, at du kan godt komme. Og den situation bryder jeg mig bare ikke om at være i. Fordi kan jeg godt forstå. At det, den synes jeg er sådan lidt, Ja, det er jo akavet. Ja. Det er meget akavet. Ja, det kan jeg godt forstå. Og så, det skal heller ikke være sådan, og igen, jeg vil gerne have, at det skal være sådan her, for jeg synes, det er fedt, jeg kan godt lide det. Mm. Jeg skal bare lige lære det, fordi at jeg kommer fra noget helt andet. Ja. Og så er der også, altså, der er også lidt det her med, at når man så får gæster, hvad tilbyder man dem så? Nå ja, der er vi også meget forskellige. Ja. Hvad lægger man til dem, eller hvor du er sådan meget, hvis der kommer nogen, så behøver man ikke at give dem noget. Lad os bare sige, altså, der kommer nogen fra arbejde. Lad os bare sige, der kommer nogen hjem til os for at fikse vores altandør. Så vil jeg ikke tilbyde dem noget. Så vil du så ikke er ordentligt dansker. Ja, hvor jeg vil tilbyde dem, har du brug for noget kaffe, ja. Vil du have noget at drikke? Men hvis det er gæster, så sørger jeg for dig solvand og alt sådan der. Men nej, ja, det er faktisk rigtig det sjovt, du siger noget. Det. Fuck, hvor du griner. Ja. Det har jeg aldrig tænkt over. Ja, fuck, jeg er en dansker. Altså, det er jeg. Ja, nej. Fuck, ja. Hvor sjovt. Altså, du kan jo ikke komme hjem til os, uden at du bliver tilbudt.
altså hvis jeg er hjemme, ja, uden at du bliver tilbudt noget. Nej, nej. Det kan godt være, at jeg ikke har så meget herhjemme, men jeg finder et eller andet, ja, ja, som du kan spise. Du er rigtig sjov. Du gør det også med vores nabo. Sådan, vil du lige have noget at drikke eller et eller andet? Og jeg er sådan, bro, hun bor lige der. Ja, ja. Fuck, du men sjov. Det er bare, det er bare, ja, sådan en ting. Ja, det er rigtigt. Det er sgu da også en stor forskel, ja, i os. Jeg tænker ikke engang over det. Nej. Det er ikke fordi, at jeg ikke vil, altså det er ikke fordi, jeg er nær i eller noget. Men det ligger bare ikke til mig. Nej. Og tænker over det. Det er kun, hvis det er sådan, at mine gæster, planlagt gæster, du ved. Så har du noget at tilbyde dem. Ja, ja. Så har, ja, jeg jo forberedt mig, til de kommer. Ja. Men det er det uanmeldte. Ej, hvor er det sjovt. Ja. Ja, ja. Det er sygt sjovt. Det er ret grineren, faktisk. Har jeg oplevet had i forbindelse af offentligheden i forbindelse med jeres seksualitet? Nej. Nej. Aldrig. Jeg har, kan du huske en gang, der var vi ude at gå ude, da du boede ude ved Ørestaden en gang. Så gik vi hen til den der legeplads der, så var der sådan en bil, og så var der sådan en gut, der råbte. Det er ærgerligt, du er til piger. Hvorfor er du til piger? Jeg vil giftes med dig. Sådan, og ja, og det var du rigtig akavet for ham. Og jeg var sådan, hvorfor? Du er en rigtig flot pige, jeg vil giftes med dig. Og så var jeg bare sådan, og jeg havde kort hår og lignende rigtig Adam. Ja, du gjorde. Altså, det gjorde jeg jo. Og jeg var sådan, det var så underligt, fordi... Are you gay? Are you gay? Det var meget mærkeligt. Det var meget sjovt. Ja, det er sjovt. Vildt sjovt. Det er rigtig grineren. Okay. Hvad er vandlandshistorien? Det er jo en af de sjoveste historier. Ja. Vi kan koble lidt på, hvad er det sjoveste, vi har oplevet sammen. Ja, det er det sjoveste, vi har oplevet. Det er den her vandlandshistorie. Det må det være. Altså, den er jo... Okay, skal jeg tage halv første halvdel? Ja. Okay. Så kan du tage anden halvdel. Det fede er jo, for det er mig, der har alle detaljerne, ja, ikke? Vi tager første halvdel. Du tager første halvdel. Maria og jeg var i Grækenland. Vi havde været kærester i et år, og det var vores første rejse sammen. Og på rejsen, der finder vi det der vandland, som vi gerne vil til. Mm-hmm. Det ligger 2 timer væk fra, hvor vi bor, så vi skal køre i 2 timer. Vi har heldigvis vores egen bil på ferien, så det var meget fedt. Og vi kører afsted, og vi glæder os. Jeg kan huske, vi glæder os sygt meget, fordi det er jo... Det var vandland. Det var et stort vandland, var det ikke? Det var kæmpe vandland. Op på et bjerg. Ja. Altså, det var fedt. Det var virkelig fedt vandland. Og vi glæder os, og vi kører 2 timer, og vi har det hele pakket og klart. Og vi går ind, og vi får armbånd og køber adgang. Og så skal vi bare i gang med at prøve de der forlystelser. Ja, ja. Og der var mange. Der var rigtig mange. Vi når lige den første. Vi prøver sådan en... Sådan, ringe. Ja, den der river, hvor, ja, man sådan... Ja. Og hvor man kan vælge retning og alt det der. Og så finder vi den der sjove rutsjebane, som alle kender. Den vandrutsjebane, der hvor man skal sådan... Den gør sådan her. Ned, og så skal man ligge sådan her med krydset arme og krydset ben. Og vi hopper derop, og vi bliver instrueret i at... Må jeg godt afbryde dig? Ja. Fordi at inden vi ligesom går i gang med alt det her, så inden vi skal ind i vandlandet, så siger du... Nå ja. Skat. Nå ja. Jeg siger det rigtigt, fordi jeg har haft forstoppelse. Ja, tarmproblemer længe leve. Jeg har forstoppelse på ferien, og så jeg siger til Maria, at jeg har virkelig ondt i maven, og jeg føler, at jeg skal skide, og du siger, så gå ud og skide. Ja. Og jeg siger, det er lige meget, jeg kan godt holde mig. Ja. Fint nok. Vi kommer op på den der, hvor vi skal ligge, og vi bliver instrueret i, at vi skal huske virkelig at ligge med krydset arm og krydset ben. Det er meget vigtigt. Man må ikke sætte sig op eller noget. Og vi begynder, og den er ret stejl, den går ret meget nedad. Men den går bare lige ned. Nej, jeg er ret sikker, det var sådan en, der var en lille gubibark, men man skulle, altså, okay, den gik ret langt. Den var ret stejl. Og jeg går i panik. Og jeg ryger i vandet. Og sætter mig op og får spredt mine ben. Og vandet ryger op i tarmkanalen. Og vi lander i vandet. Og så kan jeg bare mærke, at min røv er fyldt med vand. Og nu skal du skide. Og nu skal jeg skide. Men først så tænker jeg, okay, jeg kan godt lige presse vandet ud, du ved. Så jeg presser bare lige sådan, du ved, presser bare lige vandet ud. Fordi jeg tænkte, det er jo bare vand, der er kommet op. Det kan jeg jo godt presse ud igen. Og så siger jeg til dig, jeg skal skide nu. Mm. Så går jeg op. Du har hvid bikini på. Jeg har hvid bikini på, ja. Jeg går på toilettet. Mm. Jeg skider. Mm. Ikke særlig meget. Kommer ud igen. Så har du ondt i maven. Så har jeg rigtig ondt i maven. Og så går vi, kan jeg huske, op fra toiletterne af. Og ned en lang vej ned igennem vandet. Fordi vi skal finde nogle liggestole. Og jeg synes, alle kigger på min røv. Ja, det er sådan, skal jeg, hvorfor glor folk på min røv? Og jeg ved det ikke, fordi jeg går foran dig for at finde vej, og jeg har alle tingene i hånden. Ja.
håndklæder og taske og alt de der ting, dem har jeg i hånden. Så jeg går foran dig, ligesom viser dig vej, og du går bagved, og så holder du dig sådan lige på maven. Jeg havde så ondt i maven. Og du blev sådan, skal jeg, hvorfor kigger folk på min røv? Og jeg sådan, det ved jeg ikke, du har en god røv. Altså, så kommer vi ned, vi har gået i 5-7 minutter på vej ned til de her liggestole, og vi er gået hele vandlandet igennem. Så kommer vi ned til de her liggestole, og så tager jeg et håndklæde, jeg tager dit håndklæde og lægger det på din stol, og jeg tager mit håndklæde og lægger det på min stol. Og så sidder vi sådan over for hinanden. Så jeg ligger mig ned, og jeg kigger lidt rundt, du ved, og så er der, kan jeg se, der er en familie bag dig, no, som kigger på dig. Og jeg er sådan, ja okay, fint nok. Og så kigger jeg sådan lidt rundt, og du sætter dig sådan på kanten, og så holder du dig lidt for maven, og så siger jeg, jeg har virkelig ondt i maven, jeg skal bare lige have 5 minutter, så er jeg klar igen. Og jeg siger, ja ja, det er fint, og så siger jeg til dig, ej, prøv at se, der er sådan en svingbane derovre, hvor du den der, man kan svinge på, hvor man svinger sig ud, og så hopper man i vandet. Og du er sådan, ja, skal jeg kigge lige om lidt, for jeg har rigtig ondt i maven. Og jeg er sådan, okay, fint nok. Så sidder jeg bare der, og jeg får lidt sol, og drikker noget cola. Og så sætter jeg mig op for sådan at snakke med dig. Og det var varmt, kan jeg huske. Ja, det var rigtig varmt. Så sætter jeg mig op sådan for at snakke med dig. Og så er du sådan, ej, skal det klør i ryggen? Og så klør du dig lige i ryggen sådan der. Klø. Og så tager du hånden frem. Og så kommer der sådan en brise af lort. Altså lugten af lort. Den kommer lige i hovedet på mig. Og så kigger jeg på din hånd, og så er der bare lort på hele hånden. Så er der bare lort på hele hånden, og jeg kunne bare lugte din lort, og det var så klamt. Og det sjove er så her, i det du selv kigger på din hånd, så er du sådan, fuck. Ja. Og du går helt... Vi har ikke kendt hinanden selv. Du går helt i sådan, zoner ud. Og det er så sjovt, fordi at det du gør her, det er, du tager dine solbriller på. De sidder på panden, som de altid gør. Så siger du, dunk. Så falder de ned på øjnene af dig. Og så siger du, og jeg ligger der, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal reagere overhovedet. Nej, hvad gør man? Griner man? Jeg ved ikke, om jeg skal grine, eller hvad skal jeg gøre? Og jeg prøver at kigge efter, om du kan bade et eller andet sted, eller du hopper, hvor der er en bruser. Så tager du solbrillerne på, og så kigger du på mig, og så siger du, skat, kan vi ikke godt lade være med at grine, indtil det er, vi er kommet ud herfra? Og så løber der bare sådan en tår ned af kinden på dig. Ikke? Og jeg er sådan, jo. Og jeg prøvede, altså jeg holdt virkelig masken. Og så siger jeg til dig, skat, du kan lige løbe hen til bruseren derovre, fordi der var sådan et sted, hvor du lige kunne skylde dig. Og så var det sådan, nej skat, jeg skal bare ud herfra, og det er nu. Så sådan, okay. Og jeg tænkte, vi har kørt i 2 timer, nu skal vi hjem, og vi har været der i kvarter. Så jeg sagde, fint, du, så tag din ting, så tager du håndklædet, og du binder det rundt om dig. Og så spørger du sådan, når er du klar til at gå, så siger du ja. Så i det, du rejser dig op, fra solstolen, så falder der sådan en lille bitte lort. Den falder. Og så ligger den så på den der stol der. Og jeg ser det. Jeg ser det sgu også. Jeg ser det rigtig tydeligt. Og jeg kan se den der brune lort ligge på stolen. Og jeg siger ikke noget. Jeg siger heller ikke noget. Og jeg har bare lyst til at grine. Jeg var sådan, så er det nu. Nu er det væk. Så tog vi vores ting. Tænk, vi engang fjernede det. Jeg turde jo ikke sige det til hinanden. Nej. Jeg turde jo ikke sige, du har lige tabt noget. Nej, jeg turde ikke sige, jeg har lige tabt noget. Nej. Altså. Og så, så går vi jo op til toiletterne igen. Og så går du på toilettet. Ja, jeg får lige vasket mig på ryggen og det. Ja. Og så, og røven. Så kører vi hjem, og du har smidt din bikini ud. Ja, jeg smidt underdelen ud. Ja. Den var altså, hvid. Det er verdens sjoveste. Den var brun nu. Den var ikke hvid mere. Nej, det var ikke hvid mere, mand. Det er verdens sjoveste historie. Altså. Og så var du sådan, og da vi så kom ud af vandland, ikke? Ja. Da vi kom ud af vandland, og vi var kommet ud, og du sådan var færdig med at græde, så døde vi jo af grin. Jeg tror, at den der tur 2 timer hjem, der ringede vi til alle sammen for at fortælle, Nana har lige skidt i et vandland over det hele, og vi prøvede seriøst at analysere, hvordan det var sket, hvor det var sket. Altså, jeg er stadig helt overbevist om, at det sker, fordi jeg skulle skide.
Ja, og du var dumt, du ikke bare gik ud og skid, da vi kom. Og så går jeg, så tager vi rutsjebanen ned. Der får jeg vand op i røven. Så lander vi i vandet. Så presser jeg vandet ud. Så er der kommet noget lort med ud i mine underbukser. Badebukser. Så går jeg på toilettet. Ser, ja, på en eller anden måde ser jeg ikke, at der er lort i mine bikinitrusser. Så jeg skider, vasker mig, hvad jeg gør, hvad jeg skal gøre. Trækker underbukserne op igen, og der ligger jo lort i, så jeg må have kørt det op ad ryggen på mig selv, det her. Det er jeg næsten sikker på. Eller også, så er der sket det, at, at i det, vi ryger ned af rutsjebanen, så der har jeg fået så meget fart på og vand op i numsen, at det er kommet ud og lagt sig op af min ryg. Så er der lort i vandet. Det er jo en af de... Altså, de skulle have lukket hele bassinet, hvis der var lort i vandet. Ja, men det må have været et af de to scenarier, der er sket. Vi ved jo heller ikke, om de har lukket det, for vi gik jo. Det må have været et af de to ting, der er sket. Jeg hælder stadig mest til den første, men... Ja, okay. Ja. Ja, det var sjovt. Det er nok noget af det sjoveste, vi har oplevet sammen. Ja. Det er din skidetur i Vandland. Altså, hold nu kæft, og vi grinede, og vi grinede, og vi grinede. Og stadig den dag i dag, så griner vi jo så meget over det. Ja, ja. Men det var de historier. Det var de historier. Og til alle sammen, så sætter vi sådan en brevkasse op på vores Instagram, begge tos. Så gå ind og skriv og stil alle de spørgsmål, I har lyst til at stille. Om der er nogle spørgsmål, vi skal svare på. Hvad end I tænker kunne være relevant. Og så tager vi dem. Og i forbindelse med de spørgsmål, I stiller, der kommer vi også med nogle historier, tænker jeg. Ja. Vi gør vores bedste. Ja. Så vi ses. Vi ses. Og tak for nu.